Hej igen alle sammen, og velkommen til denne lille video af, hvordan man egentlig skifter det, som jeg skal have skiftet, som der ligger her foran mig. Jeg har nu stille og roligt musik kørende i baggrunden, fordi jeg skal kunne koncentrere mig om det, fordi det er meget svært, det jeg skal lave nu. Men jeg håber i hvert fald, at I følger med. Jeg rykker lige med kameraet en gang, så I bedre kan se med på mit skrivebord her. Det skal jeg så lige under min tastatur her, som I kan se. Så skal jeg finde ud af, hvordan fanden jeg kan stille det rigtigt, så I kan se, hvor meget jeg egentlig laver her med det. Kan du ikke blive liggende her? Det er måske, det står måske lidt skævt med kameraet, men anyway. I kan se, det er det her. Der står også iPhone og designet in California by Apple og alt sådan noget. Og kæft, det er lækkert. Det er sådan rigtig, rigtig dejligt. Og så er det ikke glas, så det smadrer ikke, hvis man taber den. Så skal jeg bruge det her. Og jeg skal bruge det her. Så derfor så skal jeg stadig have det her. Og det skal stadig sidde på det der. Så gør vi sådan her. Jeg skal lige have brugt det her plastik her. Det er til mit det hvide, for det har jeg lovet min kæreste, hun godt på få. I kan se, der sidder, hvis jeg så lige gider finde fokus, der sidder 2 skruer her. Dem skal vi have ud. Og til det, der bruger jeg en urtekniv. Da jeg ikke fik det rigtige værktøj med, at jeg glemte det. Og det gider jeg ikke til at bestille nu, for så skal jeg vente igen 15 dage. Og det tror jeg ikke, jeg gider. Så i hvert fald tager jeg i hvert fald bare lige den her herover, presser lige lidt ned en gang, og så drejer vi. Jeg skal også lige have noget, jeg kan lægge det på for helvede. Den er ikke helt ud. Jeg ved ikke helt, hvor meget I kan se her. Kan I se noget? Sekunder, så skal vi lige gøre noget, så jeg bedre kan se her. I kan se faktisk, at skruen er en lille bitte smule ude her. Der. I kan se den der, den er skruet faktisk relativt meget ud nu. Galt, jeg elsker mit kamera, det har autofokus. Galt ville være dejligt, hvis jeg havde mit magnetbord nu. Det har jeg haft. Jeg må undskylde min sår på min eller på min hånd her. Gymnastikulykke. Og det samme gør jeg egentlig bare med den anden her. Se om jeg overhovedet kan det med den her. Der kommer snavs op, så det... Jeg tror lige, jeg skal... så får vi også reklamer på Spotify og... hvad hedder det? Hvis jeg løser, så må I gerne lige sende mig en 50'er eller et eller andet, så jeg kan få købt noget Spotify igen. Og kæft det, det er besværligt at arbejde til det der. Men anyways, men ja, jeg har ventet meget lang tid på det her. Jeg har gået hver dag og så kigget efter den posten og været der for at komme med det. Men ja, altså, come on. Nu har jeg det, og nu skal det kraftedeme bare skiftes. Skulle den bare med track 2 sekunder, venner. Jeg skal lige have startet min musik igen. Det arbejder det bedste musik. Jeg håber virkelig, at I stadig kan høre mig, så den er en lille bitte smule høj her. Nej, jeg kan få noget med det her. Men ja, jeg håber virkelig, at I nyder de videoer, jeg laver. Jeg nyder i hvert fald at lave dem for jer, der ser med. Jeg elsker at lave unboxing-videoer, som i den forrige. Som jeg også sagde, det var faktisk med det her cover her, med at jeg sagde, at jeg ville gøre det her for jer. For at vise jer sådan stille og roligt, hvordan man gjorde det. Og så hvis I har spørgsmål omkring det, den side, som jeg har købt det på, som hedder svbox.com. Nu skriver min chef også til mig. Sådan der. Nu er det sådan nået det punkt til, at jeg skal have slukket min iPhone. Og lige have lagt det her væk. Og have fundet det andet frem igen. Som I kan se, jeg slukker den. Det gør jeg ren og skær sikkerhed for, hvis jeg laver et eller andet derinde. Den er slukket nu. Så siger min ven Sebastian, at man bare lidt stille og skulle klikke derop. Sådan der.
Og så skal man bare så stille og køre det her ned igen. Bum! Sådan der. Så skal jeg bare skrue skruer i igen. Galt, det var faktisk nemt. Shit. Det var faktisk... det ligger der holde ved. Ja, men jeg synes, I skal også se, at jeg så skruerne i igen, ikke? Og så tror jeg, vi skal skrue den rigtige vej ned her. Sådan der. Og den ene. Som I kan se, jeg er i gang med at skrue dem i igen. Og find lige fokus, tak. Fuck, jeg elsker det. Ej, jeg må ikke bande på mine YouTube channels. Ja. Jeg vil også godt lige give en shoutout til en af mine venner. Eller til 2 af mine venner. Som der hedder... deres channel hedder Insanity CSS. Og I kan faktisk finde den her på YouTube. Super dejlig channel. De laver Askmes og unboxing, og de gør det utroligt godt. Jeg synes det er mega sjovt at sidde og se på deres videoer i forhold til min egen også. Så et kæmpe shoutout til dem. Insanity CSS kommer ned i description. Men ja, vi har fået gjort det. Vi har fået skiftet min iPhones cover til blå, metallic blå endda. Jeg vil lægge links ned i description til sitet, hvor jeg har købt det henne, som er svbox.com, og jeg skriver også et review og lægger det op. Godt nok det foregår på engelsk, så jeg håber I kan følge med på det. Men som jeg sagde i unboxing på coveret og screen protection, som jeg lægger på heldig, men det tror jeg ikke, I gider sætte med på. Det er ikke. Som I har en super fed jul, et super fedt nytår, og I skal huske at passe på jeres fingre. Husk beskyttelse til øjne og til ører og til mund og... Anyway, det var sjovt. Bare husk beskyttelse. Jeg kunne misforstås. Ja, det ved jeg godt. Husk beskyttelsesbriller på, for en sikkerheds skyld. Også selvom jeg sikkert skal være plø lam. Overraskelse. Så skal I huske det. Så super fed jul. Super god jul og super fedt nytår til jer. Vi ses i 2013, venner.